Hej. Når du kigger med her, så er det sandsynligvis, fordi du gerne vil finde dine værdier. Det er jo en af de værktøjer, vi bruger på coachuddannelsen, og en blandt rigtig mange forskellige. Når jeg har valgt den her ud, så er det fordi, jeg synes, den er vigtig. Det er vigtigt, at vi ved, hvad det er, vi står for. Lever i en verden, hvor der sker utrolig mange ting. Der bliver stillet rigtig mange krav til os. Der kommer rigtig mange mennesker, som gerne vil have noget af os. Og vi har kun 24 timer i døgnet. Så det at finde ud af, hvad er det, jeg går ud på, det er at have det kompas, der viser, det her, det skal jeg sige ja til, det her, det skal jeg faktisk sige nej tak til. Man kan sige, på den korte bane kan det både være komfortabelt, men også nogle gange lidt ukomfortabelt at stå på sine værdier. Men på den lange bane vil det altid være det komfortable at stå op for sig selv, være autentisk, og vi ved fra forskningen, at autenticitet er noget af det, der skaber følgeskab. Vi går i gang med øvelsen nu, og som du vil kunne se, hvis du har downloadet selve øvelsen, så er det dig som coach, der løser opgaven sammen med en coachee. Men i det her tilfælde, så er det mig, der er coachen, og dig, der er coachee. Og det du gør nu, det er, at du finder nogle gule post-it. Du har papir og blyant fremme foran dig, og så vil du indimellem have brug for at lukke lidt for videoen, og så kan du bare tænde igen, og jeg skal nok vente på dig, til du er klar. Lad os gå i gang. Det første du gør, det er at finde nogle rollemodeller. Nogle mennesker, som du beundrer, som du synes er nogle fantastiske mennesker. I mit tilfælde, der er det blandt andet min bedstemor. Men det kan være Obama, det kan være familie, det kan være folk fra din arbejdsplads, nogen du kender, nogen du ikke kender. Det kan være hvem som helst. Så prøv at tænke på et par personer, som du tænker, det er et menneske, som jeg beundrer. Og det du gør nu, det er, at du skriver nogle post-it, en ting for hver post-it, ned. Hvad er det for nogle egenskaber? Hvad er det for nogle ting ved de her personer, som du synes er fantastisk ved dem? Så værsgo og gå i gang. Det næste, der sker, det er, at du kommer i tanke om nogle succeshistorier. Noget, som du har været en del af. Noget, hvor du synes, at det her, det gjorde jeg faktisk rigtig godt. Og husk, at man godt prale lidt i den her øvelse. Tænk på, når du tænker på de historier, så læg mærke til, hvad er det, du gjorde? Hvad var det, du kunne? Hvad var det, du bidrager med? Og også her skriver du en ting per post-it, og du må gerne skrive rigtig mange. Husk bare at give den gas. Nu har du fået en masse værdiord, og jeg håber, du har mere end 20. Og ellers så kan du godt gå tilbage og lave lidt flere. Og det du gør, det er, at du lægger dem ud på et bord og kigger på dem og ser, hvad er det, jeg har skrevet ned her. Og der står så en masse værdier. Læs dem gerne op for dig selv, så du bliver klar over. Nogle gange, så det er jo Aristoteles, der sagde, jeg ved jo ikke, hvad jeg mener, før jeg har hørt mig selv sige det. Og det er jo det der med, når det kommer ud af ens mund og ind i ens ører, så giver det alligevel en anden form for forståelse og indlejring. Nu har du alle de her værdier liggende foran dig, og nu kommer der en øvelse, hvor du skal tænke dig godt om, fordi du skal finde de 10 vigtigste og lægge dem til side. Og resten kan du lægge i en bunke, for dem skal du ikke bruge lige nu i hvert fald. Nå, har du fundet dine 10 vigtigste? Så kommer næste øvelse, og det er at finde de 5 vigtigste. Så du halverer din række med værdier, og har de 5 vigtigste klar. Tænk dig godt om. Nu er vi snart færdige med udfordringen, men vi skal lige et step videre, for vi skal ned til 3. Vi kan ikke have så mange værdier, fordi at der også kan være værdikonflikter, så vi kommer til at rode lidt rundt i det. Så nu skal du vælge de 3 vigtigste værdier.
har du 3. De 3 skal du sætte i en rangorden og sige, hvad er den allervigtigste? Hvad er nummer 2, og hvad er nummer 3? Og gør det. Det næste du gør, det er at tænke over, når jeg nu er i den her verden med de her værdier, hvad betyder de så for mig? Hvordan vil de påvirke mine valg? Hvordan vil de påvirke min måde at agere på og være sammen med andre mennesker på? Og det må du gerne skrive lidt stikord på. Og så er vi faktisk ved at være færdige med øvelsen. Jeg kan fortælle, at jeg selv har 3 værdier i mit liv, og den ene er civilcourage, det betyder mod og hjerte. Det går meget godt. Så har jeg også en, der hedder anerkendelse, at være tilfreds med alt det, jeg har, i stedet for at være utilfreds med det, jeg ikke har, men også være et menneske, som gerne vil gå ud i verden og gøre noget godt. Og så har jeg den sidste, som jeg kalder harmoni, og det er i virkeligheden work-life balance. Og den må jeg indrømme, den struggler jeg med, har gjort det i mange år. Men den er med til at holde mig på banen, så når jeg får lyst til at sige ja til noget, og jeg godt ved, at det med at være sammen med familie og gøre noget andet, det også er vigtigt for mig, så hjælper det med at sige nej tak en gang imellem, selvom det gør en lille smule ondt. Tak for nu, og god fornøjelse.